Jeg vil bare sige, jeg synes, det er helt fantastisk, alene det faktum, at vi har kunnet samle så mange mennesker tidlig fredag eftermiddag, både til at stå på gaden og til at komme herop. Jeg har været med i et andet parti også tidligere, der faktisk fik 17 mandater ved valg, i en valgkamp. Der kunne vi altså ikke samle så mange frivillige, som vi kan i Liberal Alliance. Så jeg synes, det er vigtigt at sige, at vi gør virkelig en forskel. I gør virkelig en forskel, fordi vi alle sammen simpelthen kæmper fra dør til dør. Fra hus til hus, ja, på gaden og så videre. Fordi vi kan mærke, at vi har fat i noget, som Anders ganske rigtigt sagde. Det er jo helt utroligt, hvad vi får at vide, når vi står nede på gaden. De reaktioner, folk kommer med, de vil have autografer, de vil sige, at vi gør det fantastisk, de vil sige, at vi taler klart, de vil sige, at de stemmer på os. Jeg tror også på, at den stigning, der har været løbende over valgkampen, den vil fortsætte. Husk på, vi havde et vægtet gennemsnit på 3,3% ved valgets udskrivelse. De næste vægtede gennemsnit hed 4,1, 4,2, 4,7, og de målinger, vi forløbig har fået, siden man opgjorde det seneste, de er altså endnu højere. Så på mandag, når det sidste inden valget kommer, så har vi forhåbentlig fået snedet os op på de 5 eller endnu højere. Så der er stadig noget at kæmpe for, at vi skal huske at blive ved at gøre lige præcis det. Her i København, der er vi rigtig, rigtig tæt på at kunne få 2 mandater, som den første store kreds. Det siger de tal, der ligger for de forskellige institutter, at hvis vi får 10 mandater, så får vi 2 i København. Så jeg håber virkelig også, at vi her lige kan give den en ekstra skalle. Nu ved jeg godt, det er ikke alle fra København, men sådan, så vi får det ikke andet mandat med, sådan, så vi kan blive rigtig stærkt repræsenteret. Det er meget, meget få stemmer, vi mangler for at komme. Og derfor kan vi lige så godt prøve at se, om vi ikke kan gøre det. Jeg kan ikke rigtig måle mig imod Krohmann Reuters 85%. Jeg var selv til sådan en debat med nogle unge mennesker med Niels Brock i dag, og der var også afstemning bagefter, og Venstre og Konservative fik omkring 10% til sammen, og Liberal Alliance fik 40,2. Der er ikke noget galt med at være et stærkt støtteparti for en fortsat VK-regering. Det er bare, at vi ikke helt når de tal. Men jeg vil sige, det kommer også an på, hvor man er. Senere i dag var jeg på iværksættermessen i Forum, og i debat med Venstre, Radikale og Socialdemokraterne. Jeg vil sige, det var altså et virkelig fornøjeligt sted at få lov til at diskutere politik. Og jeg tror, det er vigtigt også, du er inde på, Anders, det her med at sige, vi skal bare tale om vores egen politik. Der er nok af partier, der laver fnid og fnader mellem hinanden. Og jeg hører i hvert fald igen og igen, ej, hvor er det rart, der er nogen, der kun taler om, hvad de selv mener. Hvor er det befriende? Og det tror jeg, vi skal fortsætte med. Bogstavleje, fnid og fnader, gode gaver, det er ikke os. Det overlader vi trygt til de andre, for så kan vi lige så langsomt, men sikkert stige helt frem til valgdagen. 90 mandater. 90, ja. Det er næsten som ATS, der skrev på politikken, at sådan som den borgerlige blok, de går frem, så stod der i ATS, at så skulle statsministeren have ventet 87 år med at udskrive valget, så vidt der kom borgerlige flertal. Jeg håber ikke, det går så galt, fordi det, der er ved at komme frem, også i medierne, det er jo, at vores fremgang, det er sådan set det, der gør, at de borgerlige blok går frem, og det er det, der gør, at der faktisk stadig er en sandsynlighed for, at vi kan vinde. Og der er ingen, der skal fortælle mig, at vi ikke kan. Vi er nogen, der har prøvet at være medlem af det radikale Venstre i 1998, da samtlige meningsmålinger hele vejen frem til valgdagen sagde, at Uffe Ellemann ville vinde. Han gjorde det ikke. Så selvom samtlige målinger skulle sige, at Helle vinder, så har vi altså stadig en chance. Og i øvrigt så er der jo ved at være forandring også på Grønland, så det ser ud som det ene mandat bliver borgerligt. Så, men det kræver, at vi arbejder hele vejen til valgstederne er lukket på torsdag kl. 20. Det tror jeg er sindssygt vigtigt, at vi husker det. Og det betyder også, at der er masser af aktiviteter, man kan lave nu i forbindelse med valgkamp. Vælgerforeningen laver nogle ting. Jeg laver også alle mulige forskellige ting. Jeg ser, hvor de andre kandidater også laver alle mulige ting. På søndag, der laver vi uddeling igen lige hernede på Amager Torv fra kl. 12. Og så gør vi det kl. 15 heroppe i lokalerne, at vi har det, der hedder champagne og sejr. Og det er ikke valgsejr, men Lars sejr, som kommer herop og holder en, det kan jo være enden med at blive det samme, hvad hedder det? Men han kommer her og holder endnu en pep talk for os, taler om, hvorfor det er så vigtigt for dansk økonomi, at vi fører en liberal politik,
Og han er jo nogen, en mand, der har forstand på, hvordan man får pengene til at slå til og vokse. Og det kunne vi måske lære noget af. Så der er champagne til alle og tale for Lars Seier på søndag kl. 15. Og især for dem, der har været med til uddelingen inden. Og hvis man gerne er med til arrangementet på søndag, så står Jakob heroppe, og han bliver heroppe, så kan man bare tilmelde sig til Jakob, så vi bliver rigtig mange og laver en orange revolution igen. Hvad hedder det? Flerkoneri og den slags ting. Så skal vi bare reagere, som vi har reageret hidtil. Drosle det ned. Lad være at gå i panik. Der vil en gang imellem være nogle småbump på vejen. Men hvis vi kan finde ud af at håndtere det, så betyder de faktisk ikke så meget. Så kan vi faktisk godt komme videre, efter at der kommer til at ske sådan lidt småuheldigt hister her. Og det kan være, der sker. Vi skal bare komme derop. Herr Samuelsen, der står der, han skal gøre det pissegodt. Både tirsdag aften og onsdag aften.